Jeg vil lave en statistisk beskrivelse eller en statistisk behandling af et grupperet observationssæt. Og helt konkret så vil jeg se på aldersfordelingen på Læsø. Og Læsø, det er den lille ø, der ligger heroppe. Og i den her video vil jeg vise, hvordan man kan få overblik over sine observationer, over sine data, ved at stille dem op i en tabel med hyppighed, frekvens og kumuleret frekvens. Jeg har været inde i statistikbanken.dk og hentet nogle data for aldersfordelingen på Læsø. I statistikbanken kan man finde rigtig mange data, og det er helt gratis at bruge. Så den kan jeg godt anbefale, hvis man skal finde noget godt eksempelmateriale. Men jeg har altså fundet frem til her, for hver alder, hvor mange indbyggere der er på Læsø med den alder. Så der er altså 7 0-årige, og 7 1-årige, og 12 2-årige osv. 7 0-årige, det dækker altså over, at der er 7 af indbyggerne, som er mellem 0 og 1 år. Det er nogle rigtig gode data, men de er ikke særlig overskuelige, for det er bare en lang række af tal, og jeg har oven i købet klippet de fleste af her, for ellers så ville listen blive alt for lang at vise her. Så det er ikke særlig overskueligt, så det næste jeg vil gøre, det er, at jeg vil stille dem op i en tabel, hvor jeg vil gruppere dem, sådan at alle aldersgrupperne fra 0 til 9 år, de kommer i en gruppe for sig, og dem fra 10 og op til 20 kommer i en gruppe for sig, og så videre. Det er så det, jeg har gjort her, så jeg kan se, at 131 af indbyggerne er fra 0 til 9 år, og 181 er fra 10 til 19 år, og så videre. Men hvad betyder det egentlig at være fra 0 til 9 år? Ja, det vil jeg lige vise lidt med hjælp af en tallinje. Ja, her har jeg tegnet en tallinje, som viser alderen i år. Så dem, som er fra 0 til 9 år, heroppe i tabellen, det er dem, som ikke er fyldt 10 år endnu. Så de er altså mellem 0 og 9 år og 11 måneder og 30 dage. Så på tallinjen kan vi tegne dem hernede fra 0 til 9 år. Og så lige i det øjeblik, de har fødselsdag, fylder 10 år, ja, så rykker de til at flytte over i den næste aldersgruppe fra 10 til 19 år. Og når de så fylder 20 år, i det øjeblik, de fylder 20 år, så er de også over 20 år, og så flytter de over i aldersgruppen fra 20 til 29 år. Det er sådan, det skal forstås. Og når man skriver det i matematik, så bruger vi ofte intervalnotationen. Så skriver vi for eksempel aldersgruppen fra 0 til 9 år. Det er så intervallet fra 0 til 10. Så vi kan se, at 10 er med, men det skal forstås på den måde, at lige i det øjeblik, man har fødselsdag, så er man stadigvæk med. Men minuttet senere, når man er mere end 10 år, ja, så hører man til i det næste interval, som går så fra 10 til 20. Sådan. Så har jeg fået lavet alle mine intervaller her. Og så har jeg omdøbt antallet af personer. Det hedder så hyppighed nu. Det kalder vi det i statistik. Hyppighed, det er simpelthen antallet af observationer. Så der er altså 131 personer på Læsø, så er man fra 0 til 10 år. Det næste, jeg så gerne vil vise, det er, hvordan jeg kan regne frekvensen ud. Det vil sige, at jeg kan regne ud, hvor mange procent af befolkningen, der ligger i de forskellige aldersgrupper. Så når jeg skal finde ud af, for eksempel, hvor mange procent af befolkningen på Læsø, som er fra 0 til 10 år, ja, jeg ved, det er 131, men så har jeg også brug for at vide, hvor mange personer, der er på Læsø i alt. Så det må jeg hellere lige finde ud af. Men jeg ved, at hvis jeg lægger alle hyppighederne sammen, alle aldersgrupperne sammen her,
så må jeg jo få det samlede befolkningstal på Læsø, og det er 1.897. Så mange mennesker bor der på Læsø. Eller det gjorde der i hvert fald den 1. januar 2012. Og når så jeg skal regne ud, hvor mange procent af dem, som er i aldersgruppen fra 0 til 10, ja, så kigger jeg, at der er altså 131 i den aldersgruppe ud af 1.897 i alt. Og det giver 0,069, som jo er det samme som 6,9%. Husker jeg bare flytter kommaet to pladser, når jeg skal lave om til procent. Så nu ved jeg altså, at frekvensen af aldersintervallet fra 0 til 10, det er altså 6,9%. Eller sagt på en anden måde, 6,9% af befolkningen på Læsø er mellem 0 og 10 år gamle. Og det samme kan jeg jo gøre med alle de andre aldersgrupper, hvis jeg skal finde ud af, hvor mange procent af befolkningen, som er mellem 10 og 20 år gamle, ja, så tager jeg 181 og dividerer med det samlede antal indbyggere og skriver tallet som et procent. Så det gør jeg lige hele vejen ned. Så har jeg fået regnet alle frekvenserne ud, og det er klart, hvis jeg lægger alle frekvenserne sammen her, så får jeg 100%. Fordi jeg får jo fat i alle indbyggerne på Læsø, de ligger jo alle sammen i en af de her aldersgrupper, en af de her aldersintervaller, så når jeg lægger dem sammen, så får jeg selvfølgelig 100%. Det er også en måde at kontrollere på, at man har regnet rigtigt. Den sidste kolonne, jeg vil vise, det er, hvordan man kan regne den kumulerede frekvens ud. Hvis nu vi lige et øjeblik lige hopper tilbage til frekvensen, så har jeg jo, at de 22,2% her, det betyder jo, at 22,2% af Læsøs befolkning er i aldersgruppen 60-70 år. Men hvis nu jeg gerne ville vide, hvor stor en del af befolkningen, som var under 70 år, eller under 60 år, under 20 år, så er det faktisk den kumulerede frekvens, jeg skal have regnet ud. Så det viser jeg lige, hvordan man gør. Hvis vi skal finde ud af, hvor stor en del af befolkningen, der er under 10 år, eller 10 år præcis, eller derunder, ja, så er det jo bare det samme som frekvensen, fordi der er jo ikke nogen, der er yngre end den aldersgruppe. Det er jo simpelthen den yngste aldersgruppe, vi har fat i her. Men den næste, hvis jeg så vil vide, hvor stor en del af befolkningen er under 20 år gammel, ja, så skal jeg jo lægge de to første frekvenser her sammen. Det er dem, der er mellem 0 og 10, og dem, der er mellem 10 og 20. Så jeg lægger de to procenter sammen, og det giver så 16,4. Så 16,4% af befolkningen er præcis 20 år eller yngre. Den næste, der skal jeg jo så lægge 3,5% til igen. Jeg kan selvfølgelig godt nu sige 6,9% plus 9,5% plus 3,5%, men jeg har jo allerede lagt de to første tal sammen. Det er jo dem, der står her. Det er jo summen, vi har stående der. Så kan jeg jo nøjes med at sige 16,4% plus 3,5%. Og det giver 19,4%. Og det kan jeg så gøre hele vejen ned og regne de kumulerede frekvenser ud. Så 19,4%, det betyder altså, at 19,4% af befolkningen på Læsø er under 30 år gamle. Præcis 30 år eller under 30 år gamle. Ja, så har jeg regnet alle de kumulerede frekvenser sammen. Og jeg ender med 100, ja, som udtryk for, at
100% af befolkningen er under 110 år gamle. Ja, faktisk har jeg allerede nået 100% her. 100% er under 100 år gamle. Der er altså ikke nogen på Læsø, som er mere end 100 år. Og lad os lige slå ned på et par tilfældige af tallene, for at se, hvad de betyder. Så nu kigger på 246 her, så betyder det, at 246 af indbyggerne på Læsø er mellem 70 og 80 år gamle. 13%, det svarer til 13% af indbyggerne på Læsø, som er mellem 70 og 80 år gamle. Og den kumulerede frekvens er 92,4%, det vil sige 92,4% af indbyggerne på Læsø er præcis 80 eller yngre. Og når jeg siger præcis 80, jamen så er det jo nærmest kun i det splitsekund, de har fødselsdag, at de er 80 år. Så det er nok mere korrekt at sige, at 92,4% af indbyggerne på Læsø er under 80 år gamle. Ja, det var sådan en hurtig gennemgang af, hvordan man kan stille en tabel op. Og i nogle andre videoer vil jeg vise, hvordan man kan regne middelværdien ud, og hvordan man kan illustrere data i nogle diagrammer.